Jeg hedder Søren og kommer i Center for Kræft og Sundhed, fordi min kone er alvorligt syg af cancer, eller terminalt syg af cancer. Og jeg havde ikke sådan rigtig tænkt mig, at jeg skulle pakke mig selv ind og blive derhjemme og måske dyrke min egen depression lidt. Men hun sagde til mig, at jeg skulle altså komme med hende herind, og jeg blev trukket ind over gulvet som en syg hund, og tænkte, det er altså ikke noget for mig. Og jeg stiftede bekendtskab med en masse nye ting, jeg sådan skulle tage stilling til, om jeg ville i mandegruppe, eller mindfulness, eller hvad pokkerne alt sammen hed. Og jeg var sådan meget hurtig til at sige, det skulle jeg i hvert fald ikke. Altså mindfulness var for mig sådan noget med at sidde på en yogamåtte i skrædderstilling og begynde at mærke min lille tog og sådan noget. Og når man er gået fuldstændig i stykker ind i, og man prøver at holde sin facade ud til, så var det sådan lidt, jeg skulle heller ikke mærke for meget efter. Vi har været til nogle oplæg herinde og nogle foredrag, som jeg synes på den måde har lokket mig herind, og det har været godt for os. For mig og min familie. Og så har jeg her i sidste stykke tid gået i mandgruppe, og det var til at starte med ikke noget for mig, fordi at jeg tænkte de tilbud herinde, sådan noget med, at man skulle være vred sammen og køre på mountainbike og bygge en kajak og sådan noget, det ville jeg ikke. Det magtede jeg simpelthen ikke. Så herinde blev jeg taget så meget alvorligt, sådan så de sagde, det er fint, vi samler nogle mænd på kryds og tværs, som har det på samme måde som dig, som bare gerne mødes, og du ikke behøver at være en plan for noget som helst. Og det har vi så gjort nu et par gange, og det synes jeg har været rigtig godt. Og som noget nyt herindefra, de så også samlet folk, der er pårørende til terminalsyge med folk, der ikke er. Og det synes jeg har været godt, sådan så at man kan også, altså en god historie sammen med en dårlig historie. Og vi behøver ikke at være vrede sammen, det er slet ikke det vi er, vi sidder og snakker sammen. Og det jeg synes, der har været rigtig godt, når vi er i samme båd, der er ikke noget ynk. Så hvis man sidder og er ked af det, så får man lov at være ked af det, og der er ikke nogen, der sådan lægger hånden på skulderen og siger, hvor er det synd for dig. Så på den måde har jeg fået rigtig meget ud af at komme af med noget, uden sådan egentlig at være vred. Det synes jeg er rigtig godt.